Hej med jer. Jeg er lige ude i naturen, kan I se her. Det er lidt koldt, så det skynder mig at lave videoen her. Er der måske en sammenhæng mellem aspartam og kræft? Det kan du høre lidt om nu. Jeg sidder med bogen Medicinslave eller Ernæringsklog af Rob Kurtoff. Og der er et kapitel omkring forskere, der advarer mod lightprodukter. Så det vil jeg gerne læse op for jer og dele med jer. Fordi det er rigtig vigtig info, der ikke kommer ud til verden. Fordi der er nogen, der gerne vil beskytte den her industri her. Aspartam, sødstoffet, at det overhovedet ikke skader og sådan nogle ting der, så vi godt ved, at der er nogen, der prøver at bilde folk ind. Så jeg læser op her. Forskere advarer mod lightprodukter. Mens danskerne hælder lightsodavand i ganen, advarer en uafhængig forsker igen mod sødemidlet aspartam. EU fastholder, at produktet er ufarligt. Artikel af Frederik Bjerre Andersen og Liv Arndt Jørgensen. Salget af light sodavand herhjemme er boblet voldsomt op det sidste år. Men selvom lightprodukterne skulle garantere en slankere linje og mindre sukker mellem tænderne, er det ikke alle forskere, der bruser af lykke. Fødevaremærket Light indeholder nemlig ofte det kunstige sødemiddel aspartam, måske bedre kendt som NutraSweet. Det kan ifølge undersøgelser være årsag til kræftsvulster i hjernen. Jeg vil råde folk til at undgå at drikke eller spise produkter, der indeholder sødestoffet, siger professor Morando Sofriti, leder af den italienske Ramazzini's Fonds kræftforskning. Sorry, det blæser lidt meget her. 2 liter er farligt. Morando Sofritis står bag den hidtil største undersøgelse af aspartam. Den viste, at stoffet selv i ret små doser øger risikoen for hjernesvulster og kræft. Nu er Morando Sofritis forskningsteam på vej med en ny rapport, som han dog ikke vil afsløre detaljerne i. Men den uafhængige forsker er stadig stærkt skeptisk overfor, at lightmarkedet vokser stødt. Som forsker kan jeg kun sige, at det er uheldigt, at indholdsstoffer ikke altid er ordentligt undersøgt, før de kommer ud på markedet, udtaler han. Ramazzini-fondens sidste undersøgelse viste, at aspartam øger forekomsten af hjernesvulster hos forsøgsrotter. I dag anbefaler EU, at man højst indtager 40 mg aspartam for hvert kilo man vejer. Men selv den halve dosis øgede aspartam forsøgsdyrenes risiko for kræft, viste Morando Sofritis forsøg. Det svarer til, at en person på 60 kilo, der drikker 2 liter light soda om dagen, er i farezonen. For at forstå risikoen skal man dog medtænke, at mange andre dagligvarer også indeholder aspartam. Afviser aspartam fare. I 2006 var mere end hver fjerde solgte sodavand herhjemme en light version. I alt mere end 170 millioner liter. Alene de sidste 3 måneder er salget af brusevand med markatet light steget med 18%, løftet af Coca-Colas nye satsning Cola Zero. Men EU's fødevareagentur EFSA tager den med ro. De mener nemlig, at aspartam er fuldstændig harmløst. Flere vigtige ting i Morando Sofritis undersøgelse gjorde det svært at bruge resultaterne. Baseret på vores panel for fødevaresikkerhed mener EFSA ikke, at forbrugerne, der vælger at spise produkter med aspartam, behøver at ændre deres spisevaner, siger pressetalsmand Carola Sondermann. Hun fortæller, at masser af andre omfattende undersøgelser har afvist en sammenhæng mellem aspartam og kræft. Morando Sofriti mener dog, at der er mange af de gamle undersøgelser, der er fejlagtige. Flere af dem er nemlig udført af aspartamproducenterne selv. Der er rejst tvivl fra flere forskere om udførelsen af eksperimenterne, og det faktum, at man fandt nogle ondskabsfulde hjernesvulster i forsøgsdyrene, siger han. Det var så den info til jer. Jeg synes, det er ret koldt her, hvor jeg sidder. Men jeg håber, I kunne bruge videoen her. Del videoen rundt, det er ret vigtigt. Synes jeg i hvert fald. Og du kan følge mig ind på Instagram, Facebook og
YouTube under oplysningen om aspartam. Og tjek mere info på aspartam.dk for at finde ud af, hvor aspartam ellers findes henne. På gensyn.